Mixed grilled chicken. Uden bacon. Uden bacon. Okay. Ja, det er det hele samme bil. Ja. Men det er et andet vindue. Ja, det er nemlig så. To chili cheese tops har til den sidste. To cheeseburger deluxe. Mixed teambox. Og en mixed teambox. Og en grilled bare chicken uden og bacon. Og en grilled chicken supreme uden bacon. Så vil jeg bare okay. Helt forfra. Skal du have alle tre bestillinger forfra? Okay. Er du klar? To cheeseburger deluxe. To chili cheese tops. En chicken supreme uden bacon. Ja, bare burger. Eller vi skal nok sige det med det. Og en mixed teambox. Med barbecue. Med barbecue. Er det bare barbecue? Ja. Nej, det er bare barbecue med ekstra oregano. Ja, det er det hele.